Det her, det er bare stjålet spil. Det er bare taget mig ind og... Jeg stod her sådan cirka fra 8:45, fordi jeg var lidt bekymret for, at der var mange mennesker, så jeg ville godt hjem så hurtigt som muligt og komme i gang med at spille. Jeg har været med siden PlayStation 1, så hver generation har jeg været med til. Så det er den første, jeg har været med til midnatsåben, fordi normalt har jeg ikke haft tid. Det, jeg glæder mig allermest til, det er at komme hjem og spille Killzone, og så se de nye integration med trofæer og alle de nye apps der, og se, hvor Netflix hvordan det fungerer. Ikke? Jeg er en meget stor PlayStation-fan, så jeg har også en Vita og mine apps, der er også på telefonen, så jeg har en meget Sony. Min fladskærm er også Sony, så jeg er ret dedikeret. Hvor meget jeg har glædet mig til det. Jeg synes sådan, jeg har været oppe siden klokken 4 på mit arbejde, og så er jeg stadigvæk nu midnat, så jeg var oppe 20 timer for at komme ind og hente den, så jeg har glædet mig ret meget. Grunden til, at jeg har taget min kuffert med, det er, at jeg har set i USA, at en PlayStation 4 passer lige i en standard kuffert, og Samsonite er jo en amerikansk mærke, ergo burde den passe lige i. Så er det lidt nemmere at slæve med, når man skal have så mange ting med hjem. Jeg skal have min kuffert, det er min nye PlayStation 4 og mit nye controller og min nye spil. Og så skal de bare hjem, og skal de hjem og spille sig op på hylden og spille. Ja, jeg har jo haft en app, så jeg kunne holde øje med, hvor mange timer der var tilbage til, hvornår PlayStation 4 kom. Og de første stykke tid, der har jeg talt 10 dage, og så her de sidste stykke tid har jeg så talt timerne. Og der er så kun 20 minutter tilbage nu, til PlayStation 4 kommer, så vi kan komme hjem og spille på den. Så det glæder vi os ret meget til. Det kan man bare sige. Det er gode tider nu. Værsgo! Kan det virkelig være i en pose? Ja, er det ikke fantastisk? Det er det, vi kan. Du kan godt få en mere, hvis du er. Ja, det rører jeg kufferen lige snart. Ja, det er Jeg er simpelthen så glad for, nu skal jeg bare hjem og spille på min nye PlayStation. Jeg er overrasket over, hvor let den er. Den er lettere end min nye PlayStation 3, jeg lige har måttet købe, fordi min gamle desværre døde efter 7 år. Så det er, at sige, at det er utroligt, hvad den kan. Jeg glæder mig til at komme hjem og sætte den til, overføre min account, og så skal jeg hjem og se, hvad min spil kan. Jeg har hørt, at Need for Speed skulle være rigtig flot. Jeg tror, når jeg når hjem, så er jeg så høj på cola og slik, at jeg nok er i stand til at sætte den til, lige så jeg kommer hjem. Og nu har du ventet lang tid. Synes du, det har været ventetiden værd? Jeg synes helt sikkert, at det har været ventetiden værd. Det er Sony, de laver altid nogle gode maskiner, så det er jeg ikke i tvivl om. Jeg har kun set gode ting om den, så det er jeg helt sikker på. Jeg vil sige, det nærmeste, jeg kan sammenligne med, det er nok, da jeg fik mit svendebrev. Det er nok noget, det er rart. Det er efter 4 års arbejde, så var man blevet svend, og det her det er så efter 7 års andres arbejde. Nu står jeg så med deres arbejde i hænderne. Og hvor stort er det at endelig få en plads? Det er meget, meget stort. Jeg har glædet mig, og mine kolleger og venner, de har drevet mig hele dagen med, hey, du har hørt, den er blevet aflyst, ikke, i dag. Ikke? Der er jo noget fejl på lageret, ikke? Så man har sgu høre på det hele dagen, men nu er den her, og nu skal den hjem og sættes til. Så har det været ventetiden værd at vente så lang tid? Det har været, jeg vil sige sådan, i starten, det var nogle lange timer at stå i kø, men det har været, det er helt sikkert værd for at komme herind og hente den i dag. Og nu er du jo så den første, der får den. Ja. Måske en af de allerførste i Danmark. Hvordan er det at være den en af de første? Værsgo. Man god weekend. Jeg vil sige, det er helt vildt fantastisk at komme hjem og spille med sin nye maskine. Det er, jeg var op siden klokken 4, og jeg ved bare, at jeg kommer til at spille resten af natten. For det er simpelthen så stort, det her.
Er du glad?